og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi simpelthen lave en video, som hedder 5 ting, jeg hader. Og ja, lad os bare komme i gang. Den første ting, jeg hader, det er, når jeg ikke kan lave en video her på YouTube. Fordi der simpelthen ikke er nok læringsplads på min iPad. Ja, det er virkelig dumt. Ja, det er dumt. Det hader jeg. Hader. Den næste ting, så ting nummer 2, er, at jeg hader slik. Det hører de godt. Jeg hader slik. Jeg kan ikke lide slik. Alle de der vingummi om sig. Jeg får så ondt i maven af dem. Hader dem. Undskyld alle slikelskere ude i verden. Undskyld. Jeg kan ikke lide det. Desværre. Nå. Ting jeg hader nummer 3 er, jeg hader chokolade. Chokolade, det er bare så dumt. Så dumt. Hader det. Jeg ved ikke, hvorfor at der er nogen, der har opfundet chokolade. Jeg ved det ikke. Ting, jeg hader nummer 4, er, at jeg hader smør. Smør, det er bare sådan noget ulækkert fedt. Undskyld alle jer, der elsker smør, og undskyld alle jer, der elsker chokolade. Jeg kan bare ikke klare det. Det er bare sådan... Jeg hader det. Jeg kan ikke engang finde ud af at sige det så mange gange. Nej, det kan jeg ikke. Nå, videre til den ting, jeg hader nummer 5. Og den ting, jeg hader nummer 5, det er, når jeg bliver uvenner med mine forældre, når jeg skal finde tøj om morgenen. Jeg siger altid, at min far, han kan ikke finde ud af at finde mit tøj. Min mor, nogle gange bliver sur på hende, fordi hun ikke har fundet det rigtige. Hvad skal jeg så gøre? Jeg skal finde det selv. Hvordan går det? Det går dumt. Kan man overhovedet sige det? Nå, men det går i hvert fald ikke så godt. Så skal jeg selvfølgelig rode hele klædeskabet ud, og så skal jeg så rode det ind igen, som jeg ikke er særlig god til, som jeg faktisk heller ikke gør nogle gange. Ikke sige det til mine forældre. Nå, men altså, det kan jeg bare ikke. Men så finder jeg altid noget. Ja. Nå, men det var så alt med den her video. Husk at like og subscribe på min kanal. Og skriv noget i beskrivelsesboksen, om I har nogle forslag, hvis I har nogle forslag til nye videoer. Og hvis I ikke har det, så finder jeg bare selv på nogle. Nå, men tusind tak fordi I så med i den her video. Den var ikke særlig lang, den her video, men den blev god. Håber jeg, I synes. Hej!